program. Det har været en fornøjelse at være her med jer, og I har hjulpet os. Og som afsked vil vi gerne lige fyre en rigtig god sang af. Ja, det vil vi gerne. Som er rigtig kendt op på Grønland. Mm, perfekt. Så lad os bare komme ind til det. 3, 2, 1.